Så er vi her. Jeg lukker jer lige ind lidt løbende her, og så skal jeg holde øje med jer, når I kommer ind. Hej, og velkommen til den 17. februar, til den fedeste start på Ildhestens år. Jeg har glædet mig virkelig, virkelig meget til at være her sammen med jer i dag. Og denne her kanal er jo en ny kanal, jeg har lavet, hvor jeg cirka et par gange om måneden vil komme herind og fortælle jer om nogle ting, som jeg synes er mega, mega vigtige for jer, og som jeg synes er mega, mega vigtige for alle, som har lyst til at træde ud af deres lille, skjulte, gemte kammerenergi og virkelig komme ud og virkelig mærke den her både mulighed og energi og alt, hvad der ligger til dig og venter, når det er, du træder ud fra de her gemte, skjulte rum, som du har gemt dig i i dag. Og det er det, vi skal, eller har gemt dig i længe, og det er blandt andet det, vi skal tale om i dag. Den 17. februar er jeg vandmand, og formørkelsen er jo i vandmandens tegn lige nu. Så det jeg virkelig mærkede, da jeg satte den her dato, det var sådan, og jeg havde ikke engang, jeg tænkte ikke over det, da jeg satte den 17. februar, den dato. Men da jeg opdagede det, der tænkte jeg bare, prøv at høre, selvfølgelig, altså det kunne da ikke være en federe dato. Fordi at jeg selv har været super fokuseret på, her specielt her i starten af 2026, hvordan det her år for mig kunne blive et af de fedeste år ever. Det tænker jeg over hvert år, og det gør I sikkert også. Hvordan kan jeg virkelig få det bedste ud af det her år? Hvordan kan jeg virkelig bruge mig selv på den allerbedste måde? At Firehorse, så lige kommer ind over her, det kan jeg virkelig mærke, har givet sådan et ordentligt push til det, som jeg virkelig har lyst til nu. Både i forhold til min kommunikation og min formidling og min support. Og, altså, det er ligesom om, det er blevet rusket godt og grundigt op. Og jeg er 100% sikker på, at I også kan mærke det derude. Så så det, hvad hedder det, ja, at den her formørkelse sker lige nu, det synes jeg bare var et mega godt, hvad kan man sige, et mega godt spot for mig til lige nu at gøre noget, jeg måske ikke er super meget fan af personligt. Ikke fordi jeg ikke er fan af det, fordi jeg synes, det er mega fedt, men fordi jeg måske ikke altid helt har tur, eller helt har haft mod til virkelig at sige, hvad er det, jeg er her for? Hvad er det, min sandhed i reneste vis er, uden alt muligt andet shit og filter og poleret alt muligt halløj. Og det er det, jeg gerne vil tale med jer om i dag, fordi det, som jeg ser, og det, som jeg har mærket, og det, som jeg stadigvæk mærker, det er, at jeg ved, at der sidder så mange derude, og rigtig, rigtig mange af de kvinder, som jeg enten har haft i mine hænder, hvis man kan sige det på den måde, og kvinder, jeg stadigvæk har i forløb hos mig, de har så vildt et potentiale. De har så meget guld, de har så meget kunst, de har så mange talenter, de har så mange evner, og de bruger ikke halvdelen af dem. Og det synes jeg var pisse ærgerligt. Og jeg ved godt, at de godt ved det, og jeg ved også godt, at det ikke bare lige er at sige, okay, så gør jeg det bare lige fra den ene dag til den anden. Men det, som jeg oplever, og det, som jeg har oplevet på mig selv, det er, at når vi har været længe nok i en tilstand af ikke at bruge os selv fuldt ud, altså ikke at bruge vores evner og den kapacitet, vi har, og det sådan særlige, vi kan, når vi har været i en periode, og måske en årrække, måske et helt liv, hvor vi ikke har benyttet det og udnyttet det til fulde, så dør vi langsomt indeni. Og jeg siger ikke, at vi dør, som at så forlader vi fysisk denne her jord.
men der er simpelthen for meget inde i os, der visner. Der er for meget inde i os, der bliver mørkt og trist og kedeligt. Alt imens vi prøver at holde fast i denne her ild, som er hele grunden til, at vi er her, og i manges henseender er grunden til, at vi startede med at skabe en forretning og lave produkter og hvad det ellers er, vi tilbyder i vores forretning. Den ild, der var dengang, den er blevet dulmet og holdt nede, og måske endda slukket op til flere gange. Og så forsøger vi at puste ild i den igen, men stadigvæk på det samme bål. Og det duer ikke. Det duer ikke, at vi prøver at gentænde et bål, der er dødt. Det kan man godt. Vi skal ud og finde kviste og lidt optænding og alt muligt andet. Det kan man godt, men det der er meget bedre, det er at fjerne al asken og virkelig få ryddet ud i det, lige omrokeret lidt, og så starte forfra. Ikke fordi fundamentet skal laves om. Det synes jeg ikke, det behøver. Det kan man godt, men det synes jeg ikke, det behøver. Men det, der ligesom er grunden til, at et bål, det virkelig får blusset op igen, hvor vi virkelig kan mærke ilden, hvor vi kan varme os ved den, hvor vi bliver næret af ilden, og hvor vi kan mærke, det her, det føles bare så godt, så dejligt, så varmt, så spændende og så fedt. Det er, når der virkelig bliver, når det brænde, vi lægger på, og det optænding, vi lægger på, kommer fra et sted i os, hvor vi tænker, at det her, det kan ikke være anderledes end det bål, som jeg tænder. Ikke fordi nogen forventer det af mig, men bare fordi jeg kan ikke lade være. Og den følelse af at bære på noget, der kan blive til ild, eller tænde en gnist inde i os, eller få vækket de dele af os, der har været slukket, eller mørklagt, eller hengemt i rigtig, rigtig lang tid. Den følelse, der sker, når det er, at vi gentænder dem, og ligesom beslutter os for at belyse alle de rum, vi har indeni, så vores kunst og vores helt særlige speciale, vores evner, vores talenter, kan komme ud i fuld flor og virkelig shine derude. En ting er, at det føles virkelig, virkelig godt for os, fordi det er jo det, vi er her for, det er det, vi er skabt til. Men en anden ting er, at det spejler jo de mennesker, som skal ind i vores felt. Det gør, at de også får lyst til at tænde deres indre ild. Og det synes jeg er noget af det fedeste. Så det er hele tiden sådan en cyklus af, at vi gør det ikke for vores egen skyld. Vi gør det dels fordi, at vi skal, synes jeg, følge den plan, der er blevet lagt til os og er blevet givet til os af universet og The Creator. Men også fordi, at når det er, at vi prøver at gå imod den, og når vi ligesom prøver at undgå den, og undviger hele tiden, vil prøve at gå udenom, og hele tiden ikke vil tænde det lys i os, som vi er her for at tænde, så er det som om, at vi kører på sådan et lidt lavt batteri hele tiden. Og følelsen af at være en hurtig bil, en mega fed Ferrari, og så køre på sådan en tank, der er næsten tom. Altså det kan I godt se, det er ikke en fed, det er ikke en fed strategi. Så det, som jeg rigtig gerne vil tale med jer om i dag, det er virkelig, hvordan får I åbnet op til alt det lys, I allerede har inde i, men også hvordan får I fjernet de mure og de vægge, I har sat op for jer selv omkring det her lys, omkring jeres indre kunstner, omkring alt det, som I er her for at udlevere og dele og bibringe til verden og påvirke jeres mennesker med. Hvordan får vi skabt revner, eller måske helt væltet de her vægge, så det her lys bare kan strømme ind. Det glæder jeg mig rigtig meget til at tale med jer om. Og jeg har en guided visualisering til jer, som jeg ved vil gøre en forskel for jer. Den tager vi lidt senere. Men det jeg jo godt lige kunne tænke mig at høre fra jer, det er, at mærker I, eller nej, lad mig spørge på en anden måde. Er der specifikke steder i jeres liv, hvor I
godt ved, altså hvor I er 100% bevidste, hvor det ikke er noget, I skal søge efter, eller lede lang tid efter, eller sidde og skrive flere sider op og sider ned og bruge flere timer healing på det. Er der nogle steder, hvor I bare med det samme kan fortælle mig, lige præcis her, der holder jeg mig tilbage. Lige præcis her, i det her rum, inde i mig, som er fuldt ud, hvad hedder det, hvor der ligger masser af muligheder, hvor der ligger masser af potentiale, hvor der ligger masser af succes, der holder jeg døren lukket, fordi at, altså er der nogle steder i jeres liv, hvor I kan mærke lige præcis det her rum, eller i det her område inde i det her rum, der åbner jeg ikke døren. Det bliver bare lukket, eller i hvert fald er døren kun lidt på klem. Det er i hvert fald ikke noget, jeg går ud og reklamerer med, fordi hold da kæft, hvad kunne der ske, hvis sådan og sådan og sådan. Øhm, Prøv lige at fortælle mig, om der er nogle steder der. Og hvis ikke I har lyst til at skrive i chatten, så bare noter det ned, hvis I lige har en blok eller en lille notesblok foran jer og en pen. Bare lige skriv lidt undervejs her, mens jeg taler med jer. Noter lige, hvad dukker der op i jer? Hvad mærker du? Er der nogle steder, hvor du kan mærke, her er der slukket, her er der lukket, her tør jeg ikke at tænde lys, fordi hvad sker der i så fald, at jeg tænder lyset? Lad mig høre fra jer. Og mens I skriver, eller i hvert fald reflekterer om det, eller reflekterer på det som det vigtigste, så, jeg tror, jeg har et lille fluk her, yes. Så er det vigtigt for mig at sige, at de her vægge, I har sat op omkring jeres eget genius, omkring jeres potentiale og jeres sådan helt særlige talent, altså det, der er helt særligt ved jer, det er jo ikke noget, I har sat op, fordi at det var der, du ved, det var bare en idé, I fik. Det er jo noget, I sådan helt ubevidst har gjort, måske også bevidst, men i hvert fald ubevidst har gjort, for at beskytte jer, og for at beskytte det, som er helt særligt ved jer. Fordi når det er, at vi åbner op for det, som er helt særligt ved os, og vi går ud og bringer det til verden, og bringer det på banen, og i tale sætter det, og inviterer ind til det, og kommunikerer det, så kan føles for nogen sindssygt farligt, og rigtig, rigtig sårbart, hvis det er, der ikke er nogen, der ser os. Hvis det er, at vi ikke bliver set i det her potentiale. Hvis det er, at der ikke er nogen, der kan mærke det og få lyst til at træde nærmere. Og derfor er det nemmere for os at holde det nede inde i et lukket rum, beskytte det og ligesom sige, okay, jeg er klar over, at jeg har det. Jeg ved, at det er mit potentiale. Jeg ved, at det er noget, jeg er specielt dygtig til og særlig god til. Men jeg tør ikke helt at lægge det ud, eller i hvert fald, jeg tør ikke at sætte en ramme på det, eller et format på det, og tilbyde det, fordi at jeg er bange for, at folk ikke kan lide det. Eller jeg er bange for, at folk ikke skal kunne synes, det er en god idé, eller ikke købe ind i det, eller hvad det nu kan være. Derfor så holder vi det lukket og gemmer det væk. Velvidende om, at det er sindssygt fedt. Det ved vi godt, det er. Men det er ligesom om, at vi prøver lidt hele tiden at gå lidt udenom, fordi jeg kunne også lide det, og jeg kunne også lide det. Og så griber vi fat i de ting, som har gjort det godt, og som gør, at vi har en god forretning, og har en fed omsætning, og har kunder, men som igen kører altså på 70% frem for de 100, eller på 40% frem for de 100. Så når det er, at vi skal op i de 100%, eller over 100%, og virkelig udnytte vores sådan helt sande identitet, og vores kunstneriske, særlige speciale, så skal vi ture og træde ud der, hvor folk kan synes om os, hvad de vil. Og det er skide sårbart, og det er ikke altid sjovt, men det er nødvendigt. Fordi når det er, at vi bliver inde i de her beskyttede lokaler, hvor alting er super fint, og hvor det kører, og hvor der også er flow og sådan nogle ting, så har vi, eller vil vi på et tidspunkt føle, at vi ikke, altså så vil vi føle, at vi mangler noget, eller at vi savner noget, eller at vi længes efter noget.
Og den mangel, og det savn, og den der følelse af, at der er noget mere til mig, eller der er noget, der må være noget andet til mig, eller der må være noget mere til mig. Den følelse er, er ikke et decideret savn, men mere en prikken fra din sjæl om, hey, prøv at høre her, det er, altså, vi bliver nødt til at udvide dit felt, vi bliver nødt til at skabe plads inde i dig, til at vi kan udleve og føre alt det, du bærer på, ud i fuld flor. Og den følelse, og den følelse er, er både sådan, man kan nærmest mærke friheden i den, men samtidig kan man også mærke, at man holder på, at man ligesom prøver at holde på det, som har beskyttet os, eller holde på det, som har gjort, at vi ikke bare har beskyttet os, men også har gjort, at vi har den succes i dag, som vi måske engang for nogle år siden, eller flere år siden drømte om. Den succes har vi nu, eller det liv lever vi nu, eller den forretning har vi nu, med de elementer, som vi synes er fedt, og som vi godt kan lide. Men vi ved også godt, at der ligger, altså at der er et uudnyttet potentiale, en uudnyttet plads, som vi ikke er trådt ind i, som er vores, men som vi ikke har lukket op for endnu. Og den plads, når du indtager den plads og får åbnet op for de rum, som har været mørke, og ligesom får lagt væggene ned, eller blokeringerne, eller hvad du vil kalde det, ned til det her sted, så kommer du til et stykke tid, skulle jeg til at sige, og måske gå til og fra lidt ud i, hvor det hele er enormt fedt, men enormt uvidende og enormt, du føler dig ubeskyttet, men også fri. Og så kommer du til at træde lidt tilbage i der, hvor du føler dig beskyttet og okay, men der, hvor du ikke er sådan helt 100% tilfreds, der hvor du ikke sådan, du keder dig lidt, du kan mærke, der ligger noget og venter på dig, men det føles også trygt at være i dig. Så der vil være en periode, hvor du sådan balancerer lidt imellem de her to, indtil du springer helt over indtil du springer helt over i det nye, i dit nye ståsted, hvor din identitet også har ændret sig. Altså fordi vi kan ikke skabe noget nyt fra en gammel identitet, vi er vokset ud af. Det kan vi ikke, uanset hvor meget vi prøver. Det har vi alle sammen prøvet. Og jeg håber en gang imellem stadig på, at sådan, ej, okay Katrine, shit mand, nu fik jeg denne her besked, eller nu mærker jeg det her pull til at gøre et eller andet. Ej, nu kan jeg mærke min intention snakkede om det her. Eller ej, nu kan jeg mærke min intuition vil have mig i denne her retning. Og så ved jeg bare, at jeg bliver nødt til at slippe noget. Jeg ved, at der er dele af den gamle Katrine, som ikke kan træde med. Som jeg skal slippe. Og det elsker jeg ikke altid. Altså det skal være virkelig ærlig og hånden på hjertet at sige, jeg synes, det er skide sårbart, og jeg synes, det er totalt out of my comfort zone, fordi mange af de ting, og mange af mine gamle identiteter, og det gælder for det samme, det gælder også for jer, de har jo været rigtig gode, de har givet mig rigtig meget, de har skabt rigtig meget for mig, de har beskyttet mig, de har udviklet mig, de har gjort alt muligt. Men fordi at jeg nu kan mærke, at, og specielt nu her efter, bare altså i starten også af 2026, alt det ligesom, jeg har lagt bag mig, og det som jeg har afviklet, og sådan nogle ting i forhold til 2025, og så nu her med den 17. februar i dag, med The Fire Horse og hele energien, der ligger der, jeg ved bare, jeg kan ikke træde ind i det her nye år med en gammel identitet. Det kan jeg ikke. Og jeg ved også, at når jeg slipper, og i det her slip, jeg er ved at lave nu, der ved jeg, at der er ting, der vil falde fra. Relationer, kunder, omsætning. Jeg ved, at der vil være en periode, hvor jeg er på risky ground, hvis man kan sige det på den måde. Og der har jeg været mange gange før. Men jeg vender mig aldrig helt til det, så det er ikke noget med, det er første gang, det er risky for mig. Mit liv er risky er mit mellemnavn nærmest. Men jeg er også villig til det.
fordi at jeg ved, at på den anden side af denne her villighed og denne her, de her risici, som jeg sætter op for mig selv, og de her gamle identiteter, som jeg er villig til at slippe, der ved jeg, at der ligger en åbning til noget, jeg ikke engang på nuværende tidspunkt kan forestille mig, hvad er, selvom jeg har nogle ønsker om det og nogle drømme om det. Så det handler rigtig meget om at, for mig i hvert fald, og det kan du mærke ind i, om det samme er gældende for dig, det handler ikke så meget om, at jeg ikke kan glæde mig til alt det nye, og at jeg ikke kan forestille mig det og tjekke ind i den energi. Det handler mere for mig om at lidt være med den smerte og den også lidt frygt, der ligger for at sige farvel til noget, som har været rigtig godt for mig. Er der nogen af jer, der kender til den følelse af, at nu bliver det risky, men jeg kan også mærke, at der er noget, der presser mig. Ikke et ubehageligt pres, men noget, hvor man bare kan mærke sådan, jeg bliver nødt til at gå frem. Altså jeg bliver nødt til at brede mig. Jeg bliver nødt til at bevæge mig anderledes. Jeg bliver nødt til at skabe noget mere plads, både energetisk, men også fysisk, hvis det er, og når det er, fordi det er jo det, der er hele meningen med det, at jeg skal udleve alt det, som jeg er her for. Og selvfølgelig i samarbejde med universet, Gud, The Creator, hvad I benytter af hjælpere deroppe fra, så ved jeg, og det ved jeg også, at I ved, jeg ved, at den proces er sårbar. Jeg ved, at jeg kommer til at have dage, hvor jeg synes, det er ganske frygteligt, og hvor jeg er ked af det, og presset, og utryg, og alt muligt andet. Indtil at det ligesom, indtil det ligesom smelter væk, og så åbner den der port sig bare af nye muligheder, nye idéer, en kreativitet, jeg ikke vidste eksisterede i mig. En varme, en lys, en ild, der bliver tændt inde i mig på ny. Og det ved jeg jo godt sker hver evig eneste gang, jeg gør det, men det er ikke ens betydning, at jeg synes, det er sjovt, eller dejligt, eller super fedt, fordi det synes jeg ikke, det er. Men jeg synes, at det, der ligger på den anden side, det vil jeg ikke gå glip af. Jeg vil ikke, jeg vil hellere gå igennem denne her transformation og den her udvikling, inklusive smerte og utryghed og frygt og alle de ting, end jeg vil undvære det, der ligger på den anden side. Nå, nu skal jeg lige læse, hvad det er, I skriver her. Jeg har lukket min allergiklinik ned efter få måneder uden succes, og er nu i tvivl om, hvad jeg kan. Jeg er en del uddannelse og arbejder nu gratis i Husets som terapeut. Mit ønske er at arbejde med mennesker og tjene penge til hjælp til min pension om et par år. Tak for din deling, Susanne. Det første, jeg lige vil sige her, og det har slet ikke noget med dagens program at gøre, men det er, at efter få måneder uden succes, det er ikke meget. Det er ikke meget tid at give din passion, skulle jeg til at sige. Det er ikke meget tid til at give din drøm om at vokse og komme ud og danse derude, samtidig med, at du hjælper en masse folk. Det er individuelt, hvor lang tid vi har, og hvor lang tid vi vil give, og hvad vi har af både ressourcer og alt muligt andet til at bygge vores forretning, og til at bygge et fundament, som gør, at vi har kunder løbende, og at vi har en god omsætning. Så hvor meget tid man vil give det er op til jer hver især, men et par måneder er ikke meget. Det vil jeg lige sige, efter snart 16 år i den her selvstændige verden. Og der vil være perioder, og der vil være tider, og der vil være tidspunkter, hvor der ikke er flow, og hvor at vi ikke mærker den her sådan, strøm af velstand. Og i de perioder har jeg, det er i hvert fald noget, jeg altid har valgt, eller ikke altid, men da jeg tog et valg om det, så ændrede alting sig. Det var, at
hver gang, at jeg er i en periode, hvor der ikke er det flow, som jeg ønsker, så ved jeg, at det er en invitation fra universet om at træde endnu mere ud i min, både i hende, jeg i virkeligheden er, men også at træde endnu mere ud i min sådan personlige indre kraft, hvis man kan sige det på den måde. Fordi når jeg gør det, så ved jeg, at det spejler det flow, der kommer ind. Jeg ved, at jeg vækker nogle mennesker. Jeg ved, at jeg bliver set og genkendt og mærket af nogle mennesker, som har den samme lyst eller den samme længsel. Men så længe jeg gemmer mig og sådan player den safe og fortsætter med det, som jeg har gjort, og måske lidt mister utålmodigheden undervejs, så ved jeg, at det kommer til at matche det flow. Og det flow, som jeg ønsker løbende at have selvfølgelig. Hvem ønsker ikke et løbende flow? Jeg ved, jeg ved bare, at når det ikke er der, så ved jeg, at det er ikke fordi, nu er det en dårlig periode, eller det er også fordi sæsonen er bla bla, eller det er også fordi, der er krig i verden, eller det er også fordi, at USA er helt crazy lige nu, eller hvad det nu kan være. Jeg ved, det har ikke noget med det at gøre. For mig har det ikke noget med det at gøre. Hvad I har af holdninger til det, det er fuldstændig op til jer. Men for mig er det aldrig en altså, for mig har det aldrig noget med det at gøre. Og hvis det havde, og hvis det var, at jeg bildte mig selv det ind, så ved jeg, at jeg giver min power væk. Nå, men så er det også fordi, at et eller andet, og så har det ikke noget med mig at gøre. Det har altid noget med mig at gøre. Det har altid noget med de valg og de beslutninger og den villighed, jeg har til den forandring, som jeg ønsker at skabe. Det har altid noget med det at gøre. Det har aldrig noget med andre at gøre. Så når det er, at vi har de her ønsker og har de her drømme om at komme ud og sådan ligesom kan mærke, der er ikke nok plads til mig her længere, eller jeg er færdig med den version af mig, som har været super god og alt er godt og sådan nogle ting. Men jeg kan bare mærke, at jeg er færdig med den. Så ligger der altså et slip, som jeg nævnte før, og det slip, det er love and hate på samme tid. Men jeg kan bare love dig for, at når det er, at du laver det slip og vælter de vægge, så vil du opleve den vildeste frihed. Og jeg vil virkelig invitere dig til at anbefale faktisk også, at bruge energien lige nu fra i dag af her den 17. februar. Og virkelig bruge den ild og den her, sådan, det her helt særlige, den her firehorse, den kommer med. Hvor den virkelig bare skærer ind til benet. Der er fart på, der er momentum, der er fokus, der er masser af muligheder for giga succes, også økonomisk. Der er virkelig lagt op til, at din stemme er din power, og dit udtryk og din personlighed, altså når du sætter ild under den, altså, og du bare flammer det op, skulle jeg til at sige, ikke for at forsvinde, men bare for at stå endnu stærkere og endnu mere klart i dit lys, jamen, så er der ikke, altså, jeg sidder med en følelse af at være den der sådan, øhm, hvad kan man sige, altså unstoppable energien, den der sådan, hvor det virkelig er sådan, der er ikke noget, der kan stoppe mig nu, der er ikke noget, der kan holde mig tilbage, der er ikke noget, der kan gøre, at jeg ikke er i gang med, eller der er ikke noget, der kan gøre, at holde mig nede, eller forårsage, at jeg ikke kan komme videre med det, jeg er i gang med nu. Altså, der vil jeg bare sige, brug denne her energi lige nu, fordi den vil hjælpe dig så utrolig meget. Ikke fordi den vil gå ind og overrule din modstand, men fordi den vil gå ind og benefitte, altså den vil gå ind og hjælpe den beslutning, du har taget, fordi du godt kan mærke, okay, jeg er færdig med at være det her sted, nu skal jeg altså ud. Når du har taget den beslutning, og det har du, fordi ellers så vil du ikke sidde her hos mig, så hjælper den dig med at få sat fart på. Altså det er lidt ligesom tanken bliver fyldt op, der kommer godt med benzin på, og så er det ellers bare afsted. Øhm, ja, det ønsker jeg for dig, at du tager den beslutning. Jeg kunne godt tænke mig, at jeg vil lige sige en ting også, inden vi går videre her.
Når det er, at I ikke, og det er ikke fordi, sådan, at det skal være dramatisk eller noget, men når det er, at I ikke benytter den her energi, der er lige nu, den her sådan ild, og virkelig bruger den til at tænde jeres egen indre ild, og jeres egen passion, og sådan talenter, og det her sådan særlige speciale, I har. Øhm, når I ikke ligesom får sat lys på det, og virkelig sådan får tændt ild i det, så vil I miste jeres gennemslagskraft. Fordi vi er tiltrukket af dem, som lyser op. Og dem, som prøver at dulme lidt og holde lidt nede og lidt lavt blus og sådan nogle ting, vi kan ikke se vejen. Altså det er ligesom fyrtårne. Altså vi er her for at lyse for andre. Og hvis det er, at alle vores lamper i fyrtårnet er slukket, eller kun en af dem kører på lidt lavt blus, fordi strømmen er sådan lidt svag og lidt svækket der, så er der sgu mange skibe, der ikke ligesom sejler ind i den havn, men ligesom sejler videre. Og det vil sige, at I går glip I går både glip af at bruge jer selv på den lækreste, dejligste og mest vise måde, men I går selvfølgelig også glip af at hjælpe de mennesker, som skal have jeres hjælp. Det vil sige, I går også glip af omsætning, penge, succes, alle de her ting. Ikke? Vigtigt at huske. Øhm, så vil jeg også sige det her med, at jeg skal lige kigge i mine noter, om jeg har sagt, hvad jeg skulle i forhold til det. Yes, det har jeg. Øhm, jo, så vil jeg også sige, at jeg ved godt, at rigtig mange taler om det her med, at vi skal opgradere, og vi skal lave de her quantum leaps, og du ved, du kan bare, i morgen kan du vågne op, og så kan du bare have 1 million på din konto, og det er fuldt ud muligt, bare du tror nok på det, og bare du hører nok hyped musik, og alle mulige forskellige affirmationer, og øh, guruer, der kører på repeat ind i dit hoved. Det er muligt for nogen. Det er jeg helt sikker på. Men for rigtig, rigtig mange har jeg haft en fornemmelse af, og også resultater af, selv, både personligt selv, men jeg kan også se det på mine kunder, at vi ikke taler så meget om de her quantum leaps, og vi ikke taler om, at det skal gå hurtigt, men at vi mere arbejder med, hvad skal der afvikles i den her proces. Fordi så vil det andet automatisk blusse op. Så hvis du kun er fokuseret på hvad der skal tændes, og hvor hurtigt det skal gå, og hvornår de der fantastiske resultater kommer, så kan du godt have sådan en needy energi efter det, og komme til at sætte dit fokus på, hvornår sker det, hvorfor er det ikke sket endnu, frem for når du ligesom beslutter dig selv for, og også viser universet, at du er i gang med at afvikle ting, som ikke længere er dig, så vil du helt automatisk og i fuldstændig perfekt rækkefølge få vist de ting og de poster, som skal åbnes på vejen. Og det er skidesmart, fordi at så føler du dig hverken stresset, eller presset, eller bagud, eller dårlig, eller noget som helst. Så vil du følge den her naturlige vækstkurve, eller den her naturlige rytme, som livet er. Så det var lige en reminder om, at du behøver altså ikke at quantum leap, du behøver ikke at sammenligne dig selv med andre, som har kæmpe sindssyge resultater fra den ene dag til den anden. Det er meget, meget få, der har det. Altså det er vanvittigt få. Så hvis du sammenligner dig med dem hele tiden, så vil du hele tiden holde dig selv nede, og sådan holde dig i kort snor, frem for når det er, du siger, okay, jeg kan godt mærke, at jeg er færdig med at være her. Det her, det har jeg lyst til at afvikle nu. Det er det, jeg kommer til at afvikle nu. Så bliver det spændende at se, hvad der så åbner sig op for mig. Så har du sådan en helt anden approach til det. Godt. Er I med så langt? Godt. Jeg kunne godt tænke mig
at I lige satte jer med fødderne i jorden, lukkede øjnene. Så vil jeg lige tage igennem en guided visualisering, som gør og som vil medvirke til og helt sikkert øhm, giver en oplevelse af, at der er så meget til jer derude, og at det, som lige præcis gør, at I ikke oplever det nu, øhm, at I selv har mulighed for at fjerne det, når det er, at I opdager, hvad det er, der helt præcis holder jer tilbage. Så sæt jer lige med fødderne i gulvet, og luk øjnene, og tag et par dybe vejrtrækninger, og ret også ryggen, hvis det er muligt for dig. Og mens at du sidder her og tager nogle lange, dybe indåndinger og udåndinger, så forestiller du dig, at du lige er vågnet op. Du har sovet en dejlig søvn, og nu er du lige vågnet op. Du kigger dig omkring i det rum, hvor du befinder dig, og det rum, du befinder dig i lige nu, det rum, som du er vågnet op i, det er dit mest centrale rum. Altså det her rum, hvor du lever størstedelen af dit liv. Og det rum, hvor du driver din forretning fra. Det er et rigtig dejligt rum. Super smukt. Dejligt, velindrettet rum. Tingene fungerer rigtig godt herinde. Du kan godt bevæge dig. Men når du sådan lige skimmer rummet igennem, så kan du godt fornemme hurtigt, at der ikke længere er mulighed for at skabe præcis det rum, ud fra den plads, som vil give dig følelsen af frihed og den her sådan udfoldelses følelse. Lyset er dæmpet herinde, og der er kun én kontakt på væggen, og derfor ikke mulighed for at tænde mere lys. Vinduet er også for lille i forhold til rummets størrelse, og giver derfor ikke særlig meget dagslys. Du kigger på de her 4 vægge, som omringer dig, og så begynder du at nærstudere dem. De er tapetseret med rigtig fint tapet. Tapet, som du selv har valgt. Og når du rejser dig for at se de her detaljer igennem, så føles det som om, at væggene pludselig bliver levende. Og da du kommer hen til de her vægge, når du bevæger dig tættere på dem, så hører du, at de taler til dig. Altså alle 4 vægge taler til dig på én gang. Og det de blandt andet siger til dig, det er, vi er bygget af erfaring. Vi er professionelt sat op. Vi er tilpasset. Og vi beskytter dig. Og de sætninger, dem mærker du er fuldstændig sande inde i dig. De føles virkelig, virkelig rigtige. Og da de her stemmer, de ligesom sagtner hen, så lægger du en af dine hænder på en af væggene. Du mærker, hvor meget energi du har brugt, og stadig bruger på at holde de her vægge stående, på at holde dem oprejst. Og prøv at se, om du kan lokalisere præcis det sted i din krop, hvor den her spændte energi, den her energi af at holde på noget, som er tungt. Prøv at mærke, hvor det er, og så læg din hånd lige der.
Og de her vægge, de har beskyttet dig. Ja, det har de. Og de har været med til at give dig en masse godt, men de har også været med til at dæmpe dig. Og mens du står her og holder på de her vægge, så mærker du en energi udefra. Og når du lukker dine øjne, så ser du, hvad den her energi er. Du ser den på den anden side af de vægge, som du har brugt rigtig, rigtig mange kræfter på at holde oppe. Det er så tydeligt at se lyset udefra, altså ude på den anden side af væggene. Du får sådan en følelse af lethed. Det dufter af frihed og følelser, muligheder og en succes, som du slet ikke har turde drømme om. Lyset, det er sådan levende og gyldent. Energien er kraftfuld, og du kan mærke i dine hænder og i dine arme og hele vejen ned ad din krop, at den presser på. Når du fokuserer på dine hænder, så kan du mærke presset udefra. Det er ikke et pres, du ikke kan holde. Det er sådan mere et pres af, at nu er det nu, og der er ingen vej tilbage. Og du mærker det tydeligt. Pladsen i det her rum, den er simpelthen blevet for trang. Rummet er sikkert, ja, og pænt, og hyggeligt, og dejligt, og det fungerer. Men det er ikke længere stort nok til dig og til hende, hvis identitet, som du indtager nu. Du lægger begge dine hænder op ad væggene, skubber uden anstrengelse, og så slipper du. Og i det øjeblik, du slipper, så begynder væggene at krakelere. De revner. Ikke på sådan en dramatisk måde, men mere som var det sådan helt uundgåeligt og fuldstændig naturligt. Mens de slår revner og vælter og forsvinder, så forsvinder de identiteter, der ikke længere er dig. Og de forsvinder sammen med ordene, det kan jeg ikke. Det er der ingen, der bryder sig om. Det er jeg ikke god nok til. Det ved jeg ikke nok om endnu. Det er for meget. Det er for vildt. Det er for crazy. Det er for weird. Og de her sætninger, de bliver til støv. Det vil sige, de falder sammen med væggene. Og da de her vægge, de falder til jorden, så vælter det ind med lys. Det er ligesom sådan solen, når det har været meget overskyet, eller at der er mange skyer på himlen, og så når solen lige kommer igennem den der sådan, hvor det bare lyser op, det varmer. Det, selvom du har lukket øjnene, så kan du mærke lyset på din øjenlåg. Det rammer din hud, dit ansigt, og det varmer dit bryst og hele din krop. Du retter dig op. Din ryg er ret, og du mærker den vildeste lettelse, samtidig med at dit åndedræt bliver fuldstændig frit.
Da du bevæger dig og tager skridt hen imod udgangen, så falder de sidste vægge bag dig. De falder, fordi at du stoppede med at holde dem oppe, i et forsøg på at passe på det, som er så dyrebart for dig. Så nu er du her, herude i lyset. Du er ikke længere beskyttet af de 4 gamle vægge. Du er fri til at være dig. Din stemme er klarere end før. Dine budskaber meget tydeligere. Din energi mere grounded. Din attitude mere sikker. Mærk, hvordan det føles i kroppen at stå her, og så sig til dig selv: jeg er færdig med at tilpasse mig andres forventninger til mig. Jeg er færdig med at være en redigeret og poleret version af mig selv. Det er trygt for mig at være mig. Det er trygt for mig at tale min sandhed uden filter. Det er trygt for mig at følge min sjæls plan. Jeg er skaberen af mit eget liv. Min kunst og mit særlige speciale har brug for plads og lys, hvilket nu altid er til rådighed. Så kan du forestille dig, at dine mennesker og dine ideelle kunder, de står foran dig. Nogle af dem, der kendte dig, da du befandt dig bag de 4 vægge, de er forsvundet. Nogle er måske blevet, men nye er helt sikkert kommet til. Og forskellen fra tidligere, det er nu, at de mennesker og de kunder, som du deler dit felt med, det er dem, som kan mærke dig. De træder tættere på. Ikke fordi du har brug for dem, eller fordi du jagter dem, men fordi du simpelthen stråler og virkelig bliver set for hende, du i virkeligheden er. Bag alt det, du har troet, du skulle eller burde være. Og du mærker, at det, der tidligere føltes som en risiko, det i virkeligheden er frihed. Og det, der føltes som at miste kontrollen, var i virkeligheden at åbne op ind til din indre kunstnerkraft og lade lyset skinne på den. Du har ingen idé om, hvor mange mennesker, der venter på at se dig indtage det lys, der altid har været dit, men som du har dæmpet og gemt af forskellige årsager. Så kan du tage et par dybe vejrtrækninger og åbne dine øjne. Hvordan føltes det? Hvad var sådan nummer 1 vigtigste ting, som I mærkede?
Jeg vil virkelig elske at høre fra jer i chatten. Det var fantastisk. Lyset var nummer et. Dejligt, Camilla. Meget befriende. Hvor sidder befrielsen henne, Henriette? Og hvad lyste lyset helt specifikt på, Camilla? Lad mig høre. Stramhed omkring halsen, og jeg tror godt, jeg ved, hvad det er. Fedt, Henriette. Vi ved altid, hvad det er. Vi ved altid, hvad det er. Og når det er, vi ikke ved det, så er det bare noget, vi bilder os selv ind. Fordi selvfølgelig ved vi det. Vi skal bare spørge opad til og mærke ind, så kommer svaret immediately. Lyset viste vejen i naturen frem for i rummet. Befriende er et godt ord. Fedt, Camilla. Måske lidt mærkeligt, men det, der gjorde mest indtryk, var sætningerne om det, jeg er færdig med. Det er overhovedet ikke mærkeligt, Kate. Det er bare super fedt, fordi når det er, at noget virkelig kan mærke, det der, det er jeg bare så færdig med. Og der er sikkert, det her, det var bare en lille brøkdel af, hvad I sikkert er færdige med. Så I kan sagtens bare fortsætte den her liste. Og så er det ikke fordi, at der skal fokuseres så meget på det, man er færdig med. Man bliver nødt til lige at mærke ind i det, og lige i tale sætte det, så vi kan afvikle det. Sådan så, at der kan blive skabt endnu mere lys på det, som skal ud i verden for jer. Så nej, der er ikke noget, der er mærkeligt. Der er aldrig noget, der er mærkeligt. Super fedt. Det, som jeg også lige vil sige her til sidst, det er, at det her med at gemme sig og holde tilbage og ligesom spille småt, det har ikke noget at gøre med, at I er dårlige, eller ikke er gode nok, eller ikke er dygtige nok, eller er uerfarne eller uprofessionelle. Det har simpelthen bare været en strategi, som en hver anden strategi. Så det er ikke noget med, at nej, hvordan skal jeg nogensinde, og det kan jeg ikke, og ej, hvorfor har jeg også gjort det, og sikke spild af tid, bla bla bla. Det er bare en strategi, I har brugt og benyttet og valgt, bevidst, ubevidst, fordi at I har passet på, fordi I gerne har vil beskytte det, som for jer er noget af det mest dyrebare, I har, noget af det mest vigtige, I er her for. Og det er sårbart at lægge det ud, det er det. Og specielt når man får sat en sandhedsramme omkring den, som ikke er for alle, og som ikke alle er enige i. Men det er så vigtigt, at I laver den her energetiske oprydning, i og med, at jo mere sandhed I får på banen, jo mere I virkelig går med alt, hvad der er, uanset hvor weird I synes det er, hvor crazy det er, hvor skørt, hvor vildt, hvor alt muligt det er, jo mere I gør det, jo mere lys åbner I op for. Det vil sige, jo mere lys, jo mere energi lukker I ind. Og når I lukker mere lys og mere energi ind i de her rum, som har været mørke og gemte for jer, så vil I blive mere lysende. Det er fuldstændig uundgåeligt. Altså det er ikke noget, man kan sige, det kommer ikke til at ske, fordi det gør det. Og jo mere I lyser, jo mere kan I lyse op for dem, som har brug for at få tændt eller gentændt deres indre lys. Og det er, altså her i weekenden, der lå jeg og tænkte på
det her med lys, som jeg har interesseret mig rigtig meget for i lang tid, men måske på en lidt anden måde. Øhm, jeg, det er ligesom om, jeg ser på en eller anden måde på mennesker anderledes, end jeg har gjort før. Jeg ser ikke på dem på det ydre på en eller anden måde. Det er ligesom om, at jeg ser noget andet. Jeg ser mere deres sjæl, deres, altså, ja, grunden til, hvorfor de er her. Jeg ser deres potentiale i forhold til, hvor kan vi åbne op for noget mere lys. Det er ligesom om, jeg ser dem som lysende væsener. Og det lyder crazy, øhm, eller også gør det ikke. Men det er bare, det er sådan, det er ligesom om, at det bliver så meget nemmere, fordi det føler jeg virkelig også, at det vi er her for, specielt i en verden som lige nu, øhm, der er så meget godt, der er så meget potentiale, der er så meget kærlighed, der er så meget uudnyttet, uudnyttet rum og uudnyttet lys, som vi kan tænde. Men vi skal starte med os selv. Vi bliver nødt til at starte med os selv, hvis vi skal tænde mere lys i verden. Og hvis der er noget, verden har brug for, så er det lys. Lys er energi, det er kraft, det er saft, det er, vi kan ikke leve uden lys. Og når det er, at vi dæmper det og hele tiden lukker det nede og gemmer os i de her rum, uanset hvor lækre de er, de her rum, og hvor flot tapet der er, og hvor hyggeligt og sikkert og alt muligt det er, så vil vi komme til at slukke for det lys, som vi er her for at skinne. Og det er helt klart en, hvad kan man sige, en vigtig reminder om, at ja, en vigtig reminder om, at jo mere lys vi kan lukke ned i os selv og åbne op for i os selv, jo mere lys kan vi skinne ud i verden. Altså, det er sådan basically det. Og så har vi jo alle sammen hver vores spot, hvordan vi kan tænde det lys. Vi har vores helt særlige evner, vores helt særlige speciale, som gør, at vi tænder lys i andre mennesker. Så det er jo sådan individuelt, hvordan vi gør det. Men det vigtige er, at vi gør det, og at vi starter med at tænde vores eget lys, så vi kan skinne på andres. Yes. Øhm, Jeg har lige en lille bøn til jer her, som I kan enten totalt copy-paste, eller også kan I lave jeres egen. Men når det er, at vi ligesom bevæger os ud af de her rum og får væltet de her vægge, og ligesom åbner op for det her lys kan komme ind, så vil der, som jeg tidligere sagde, være noget risky fundament, som vi føler, vi mister vi mister grunden under os. Altså vi kan føle, at vi mangler et ståsted. Og det gør vi i princippet ikke, men det føles sådan. Det vi bare ved, det er, at vi ved at så en endnu stærkere jord, en endnu mere frugtbar jord, hvor både kraften og styrken og alt det gødning, vi putter i, bliver endnu federe end før, bliver endnu stærkere end før, kan holde til endnu mere. Så det, der er vigtigt, det er, at du fortsætter med, og ikke bare i 2 dage, eller over weekenden, eller en uge, men at du dagligt, og meget gerne flere gange om dagen, fortæller dig selv, hvad det er, du er i gang med. Så du ikke bare tænker dig til det, men så du rent faktisk fortæller din sjæl det, og dit nervesystem, at du er okay, og det er helt i orden, at du lige føler dig lidt shaky, men at du er på vej. Så bøn, den lyder sådan her. Og igen, I kan lave den om, I kan gøre, hvad I vil, men den bøn, som jeg øh, godt kan lide, og som jeg bruger i mange situationer, det er den her. Og I siger Gud, Creator, Univers, Spirit Team, kald det, hvad I vil, som føles godt for jer. Creator, fjern det i mig, der ikke længere er sandt. Lad de vægge, jeg har bygget af frygt, perfektion og tilpasning falde. Ikke på en dramatisk måde, men endeligt.
Fjern begrænsningerne og blokeringerne i min stemme for behovet for at blive accepteret og godkendt. Fjern mit behov for at blive forstået af alle. Forstærk det, der er ægte. Forstærk min originale frekvens. Giv mig mod til at blive set. Ikke som en redigeret version, men som hende jeg er. Lad mit lys skinne klart. Lad mit arbejde være sandt. Lad de rette mennesker finde mig. Jeg stoler på, at min originale kunst er mere end rigeligt. Jeg accepterer, at ikke alle vil kunne lide det. Jeg vælger at stå frem, som hende jeg i sandhed er. Uden vægge til at beskytte min kunst og uden tilpasning. Amen, kan man vel på sin vis godt afslutte med. Det var det, jeg havde til jer i dag. Jeg ønsker for jer, at I får tændt op for alt det, som I har lukket ned for, og som måske har været på dæmpet lys i lang tid, måske i flere år. Og I virkelig mærker den her kraft og den her sådan indre, nu er det nu. Nu er jeg på vej. Jeg er ikke i mål, men jeg er på vej, og der er no way back. Og at I virkelig benytter den her firehorse energi til at blive jeres bedste samarbejdspartner, altså jeres bedste benzin til at udføre alt det her, som skal ud i verden, og som skal have meget mere lys, end det, som I selv har tilladt jer at give det, og give jer selv. Så tak for nu. Det er dejligt at være sammen med jer. Det kan jeg så godt lide, og jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til næste gang, og til at mærke ind i, hvad emnet skal være næste gang. Så tak for nu, og have en vidunderlig dag, og så ses vi derude. Ha' det godt.